Hej YouTube, velkommen til min video. Husk at skrive i kommentarerne, husk at like den, og så husk at tage noget at spise eller noget at drikke. Så ses vi lige om lidt. I skal bare sige til det, jeg skal købe ny lastbil eller ny trailer. Så gør jeg bare det. Drej til venstre. Drej til venstre. Ankomst. Til højre. Venstre sving længere fremme. Drej til venstre.
Fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud.
Fortsæt lige ud. Hold til højre. Derefter tag afkørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Til venstre, derefter fortsæt lige ud. Fortsæt lige ud.
hold til højre. Derefter tag afkørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Fortsæt lige ud. Hold til højre. Hold til venstre. Hold til højre. Derefter tag afkørslen til højre. Tag afkørslen til højre. Til højre, derefter drej til højre. Drej til højre. Venstre sving længere fremme. Drej til venstre, derefter drej til venstre. Drej til venstre. Drej til højre. Hold til højre. Derefter drej til højre. Drej til højre. Til højre, derefter drej til højre. Drej til højre. Drej til venstre.
låst. Jeg stopper for videoen. Husk at like og husk at subscribe. Husk at trykke på klokken. Og husk at skrive i kommentaren. Og vi ses til næste video.